Hvis de her to manga-serier har lært os noget, så er det, at VR-online-rollespil er farlige. Enten fordi man kan blive fanget ind i spillet, ligesom i Sword Art Online, eller fordi man kan få lov til at bremse tidens gang i en virkelig verden, når man opnår ting ind i spillet, som i Axel World. Og det at rode rundt med tidslinjen, det er aldrig en god idé. Da jeg for første gang hørte titlen, der troede jeg, det var et af de her mange beat'em up versus-spil. Men det her er altså et rent crossover mellem de to serier. Så rent er det dog heller ikke, fordi mest af alt er det et Sword Art Online-spil med elementer fra Axel World. Og den her blanding fungerer faktisk rigtig godt. Fordi serierne er tilpas forskellige fra hinanden til at det er et interessant crossover, men samtidig er de så ens på mange måder, at samspillet mellem de to serier føles helt naturligt. Plottet er meget Sword Art Online-agtigt. Kirito og Asuna holder familiedag sammen med deres in-game adoptivdatter Yui, og pludselig bliver samtlige spillere bedt om at logge ud af spillet. Kirito og Asuna vælger dog at blive hos Yui, fordi hun ikke selv kan logge ud af spillet, da hun er en kunstig intelligens og dermed en del af spillet. Grunden til, at de skal logge ud, er, at de to spilverdener er begyndt at smelte sammen, og hurtigt møder de karakterer, de aldrig har set før. Men en af dem er der ikke engang Axel World-karaktererne, der kender. Og det er Persona Vabel, som betegner sig selv som The Twilight Witch. Og en rigtig heks, det er hun. Fordi hun har åbenbart ikke noget bedre at give sig til, end at kidnappe Yui og låse hende bag en forseglet port. Porten kan kun åbnes ved, at man besejrer The Seven Kings of Pure Color, som alle sammen stammer fra Axel World-universet. Og så er der også lige en dørmand. Kampsystemet minder meget om det, der var i Sword Art Online Hollow Realization, som egentlig var okay, men måske lidt halsløjt. Det ændrede sig dog efter en gigantisk update, som blandt andet gjorde det nemmere at blokere, og karaktererne noget mere bevægeligt. Og det er altså det gode og mere responsive gameplay, man bruger i det her crossover. Især når man kommer tæt på modstanderne, føles det rigtig godt at tæske ind på dem. Og som sædvanligt i Sword Art Online er der ufattelig mange special moves. Og selv Axel World-karaktererne, der tilslutter sig til Rescue Party, er godt integreret i gameplayet. Det nye ved kampsystemet er, at man kan kæmpe i luften, hvor man enten kan flyve rundt eller svæve i et bestemt luftlag. Det hele kræver lidt øvelse, men det er faktisk rimelig underholdende. Og mit tip er, brug lock-on target. Det gør det noget nemmere at ramme modstanderen. Sword Art Online Hollow Realization gjorde grafisk ikke nogen underværker, men det havde en vis æstetik. Og det er noget, det her spil fuldstændig mangler. Ideen var nok, at den store, tomme, underlige verden er resultatet af, at de to verdener smelter sammen, men spillet ligner noget, der uden problemer kunne være 15 år gammelt. Og det kan jeg ikke se nødvendigheden i. Det andet store minus ved det her spil er historien. Den er rimelig svag, og selve dialogerne er heller ikke særlig velskrevne. Samtalerne er tit bare kedelige og alt for lange. Noget man nemt kan have puttet ind i 5 af de her dialogvinduer, fylder tit 20 eller 25. Blæ. Det her crossover er jo faktisk et af dem, der giver mening, fordi serierne har så lignende et plot. Men så er det bare ekstra ærgerligt, at man ikke har gjort mere ud af det, og at det her spil halter langt bag sin forgænger, Hollow Realization.